Jens Drachmann, på søndag gælder det Nordsjælland. Hvordan ser du det opgør, der venter der? Jamen, det bliver et spændende opgør. Vi er på hjemmebane, og vi skal ud og levere en god præstation. Vi skal bringe masser af energi ind i spillet, en masse power og forhåbentlig nogle mål til vores fans. Nordsjælland har jo stadig mulighed for at nå det her mesterskabsslutspil. Tror du, det får en betydning for kampen? Nej, det burde det gøre, for vi skal udstråle en masse energi og villighed for at få de 3 point, for slutspillet det er startet for os for noget tid siden. Vi skal have de 3 point, og vi skal frem i tabellen, så vi kan indfri vores mål. Du var med det reservehold, der spillede mod Nordsjælland i tirsdag, så jeg ved godt, det ikke er fuldstændig samme hold, vi møder på søndag. Men hvad er det for et hold, der venter os? Jamen, det er et boldfast hold, som er dygtigt til at spille med bolden, men omvendt også kan kyses fysisk, hvis man kommer med den energi, som vi skal på hjemmebane, eller hver gang vi spiller. Så skal vi op og lægge tryk på dem i deres opbygningsspil og vinde nogle bolde, og så forhåbentlig skabe en masse chancer derigennem. Du spillede som sagt i tirsdags, du fik en time i pokalen. Hvor står du henne nu? Jamen, det er klart, det jeg mangler nu, det er at spille kamp. Så jeg håber at få en masse minutter fremover, så jeg kan få det sidste med. Du har været i klubben nu et par måneder. Hvad er dit indtryk af klubben, og hvordan er du faldt til? Jeg har fået et rigtig godt indtryk af alle folk i klubben. Lidt overrasket over, hvor mange der egentlig var arbejdet her fra start, så navnene de er sådan nogenlunde ved at falde på plads på alle. Men vi er blevet taget rigtig, rigtig godt imod af hele truppen og staben og alle op på kontorerne, så rigtig, rigtig positivt overrasket.